Hallo. Ja, hvem er der? Det er mig, Iqbal. Hvem? Iqbal. Iqbal. Ja. Fra hvor? Wow, du vil gerne hjælpe mig? Hjælper dig med hvad? Jeg ligger her, hvad kalder man, Bellevue. Jeg skal bruge en hånd eller 2 stykker, de skal lave solcreme på mig. Hvad fuck er det, du snakker om? Derfor du har ringet det forkerte nummer, er det så? Banjo, nej, det er ikke forkert noget. Hvem skal du snakke med? Dig? Hvem mig? Ja, jeg kan. Ja, du skal vide jo, hvem det person hedder, når du ringer til personen. Ja, det vil jeg godt. Det er Mariam. Ja, men hvem fuck er det? Det er Iqbal, motherfucker, men I-Q-B-A-L. Fra hvor? Hvad? Fra hvor? Islamabad. Hvad? Fra Islamabad. Islamarbejde? Nej, motherfucker. Islamabad. Det kan jeg ikke. Okay, helt ærligt, jeg kan ikke huske dig. Nå. Og jeg kan ikke forstå, hvor du har min nummer fra, fordi jeg har ikke givet dig den, har jeg. Banjo, du har lige givet mig den 3 dage siden, mand. Jeg har kørt taxa sygt endnu, mand. Du har givet til mig. Har jeg givet til dig? Du er en taxachauffør, jeg har givet dig min nummer? Ja, ja. Ja. Hvornår 3 dage siden? Banjo, du siger til mig, du ringer bare, når du skal lave solcreme. Jeg kommer. Og nu jeg ringer og siger, Mariam, du please komme og lave solcreme på min bag. Jeg tror, undskyld, du har ringet forkert, fordi lige nu jeg arbejder, og jeg har ikke særlig meget tid til at snakke. Banjo, jeg har ikke tid.